Hej og så velkommen til den her video. I dag skal vi gå rundt på skolen og spørge folk om alt muligt. Ja, og vi skal spørge dem om alt muligt folk. Okay, er det sjovt at gå til? Okay, hvem er det? Har du mere at sige? Alle de der gør. Holy shit. Fuck, det var lige hovedet. Okay, nu skal vi fuck, der er en mand med sin hund. Okay. Fuck, man. Totalt bolden, man.